Jamen, så vil jeg gerne sige velkommen til Forumspil. Vi skal nu se et forumspil, og det finder sted på en privatklinik, en fysioterapeutisk privatklinik i Danmark. Og Forumspil, bare ganske kort, så handler det om en teaterform, hvor man ligesom spiller frem til en... I stedet for, at det ender lykkeligt, så stopper man der, hvor konflikten er størst. Og så samarbejder man med publikum om at finde ud af nogle forskellige løsninger på den her konfliktfyldte situation. Og konflikter handler jo stort set altid om magtmisbrug, og netop i dag, der kommer det så til at handle om seksuelle krænkelser, som jo også handler om magtmisbrug. Så jeg tænker, lad os komme i gang med at spille, og det betyder, at vi skal have Ida ind. Ja. Yeah. Velkommen, Ida. Jo, tak. Ja. Og Ida, hvem er du? Jamen, jeg er nyuddannet fysioterapeut, lige blevet ansat på klinikken her, hvor jeg skal overtage Jenses patienter, mens han er på ferie. Og i dag, der har jeg en aftale med Gunnar. Ja. Og er det første gang, du skal se Gunnar? Ja, det er det. Ja, okay. Og så er der endnu en spiller, det er Gunnar. Velkommen, Gunnar. Tak. Ja. Og hvem har vi her så? Jamen, jeg hedder Gunnar, og jeg er patient på klinikken. Jeg er 70 år gammel, har kommet på klinikken i mange år, fordi jeg har ondt i min ryg. Og jeg nyder meget at komme her, for der er så mange unge mennesker, og der er sådan en god stemning. Ja, det betyder det meget for dig at være på klinikken i det hele taget? Ja, det synes jeg. Ja. Det er faktisk sådan et... også sådan, det giver mig noget socialt. Ja, okay. Ja. Godt. Så er I klar til at spille? Yes. Godt. Værsgo. Tak. Goddag, Gunnar. Goddag. Goddag, jeg hedder Ida. Ja, jeg havde godt hørt om. I træningssalen. Ja. Fordi Jens han er jo på ferie her i de næste par uger. Han skal jo have lidt fri. Ja, det skal han. Ja. Så derfor kommer du til at træne med mig i dag. Ja, det lyder spændende. Og jeg tænker, at vi skal starte med nogle cirkeløvelser til hofterne her. Ja. Så vi lige kan få varmet lidt op, og så lige få varmet lidt i lænden også. Okay, ja. Så forstår jeg bedre, ja. Yes, godt. Så det er ikke noget, du har lavet med Jens før? Nej, det gør vi aldrig. Ved du hvad, så tænker jeg lige, at vi tager det step by step, så du lige kan lære det. Ja. Og så får vi det lavet til en flydende bevægelse til sidst. Okay. Okay, giver det mening indtil videre? Ja. Yes. Ja. Så vi starter med at skubbe hofterne fremad. Ja. Kan du godt mærke det i lænden her? Ja, det er rigtig dejligt. Ja, faktisk, ja. Så til venstre. Ja. Og bagud. Og bagud, ja. Og til højre. Ja. Og frem igen. Ja. Og venstre. Ja. Og bagud. Ja. Og højre. Ja. Tror du, vi kan gøre det lidt hurtigere? Ja. Så måske prøve at sætte det sammen til sådan en flydende bevægelse her. Ja. Godt. Ja, men det ser rigtig godt ud. Og vi prøver lige at køre den anden vej også. Ja. Det er jo knæbøvelsen. Ja. Ja, det kaldte vi det, da jeg var i militæret. Okay, jamen... Jyske Dragonregiment. Ja, men... Det knæbøvelsen. Nå, okay, ja. Ja, det var det godt nok. Men ved du hvad, Gunnar, jeg tænker, at vi går lidt videre, og så prøver vi lige at samle fødderne her, og så kører vi lige mod uret her. Så vi stadig får lavet her, så får vi også... Ja, det er lidt sværere for balancen her. Ja. Godt, og den anden vej rundt. Ja. Yes. Og så prøver vi lige at gøre det ud i bredstående her også. Ja. Det kan man også, Så bare virkelig få... Ja. Kørt godt rundt. Ja, men det ser rigtig godt ud. Ja, man kan jo også lige lave den der, jo. Det er jo det samme næsten. Ja, men ved du hvad, Gunnar, jeg vil sige tak for i dag. Jeg har en anden patient nu her. Så, det var hurtigt. Ja, men vi ses på torsdag, ikke også? Ja. Hej. Godt, så det her det er et eksempel på et spil, som ligesom ender sådan lidt underligt. Men lad os prøve at høre, hvad publikum siger til det. Hvor mange her kunne genkende sådan et ubehag, når man så det her afsnit? Prøv at stikke en hånd i vejret. Ja, det kunne i stort set alle sammen. Så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at I gik sammen 2 og 2 eller 3 og 3, og så lige debatterede om, hvad det var, der gjorde, at det her det var ubehageligt at kigge på. Måske har I oplevet noget lignende selv, eller måske har I hørt om andre, der har oplevet noget. Så værsgo at snakke sammen. Ja, tak skal I have. Er der en, der vil prøve at komme herop og så sige noget om, hvad I har snakket om i gruppen? Ja, er du? Ja.
Jamen, vi snakkede om, at vi synes, det var virkelig ubehagelig oplevelse. Vi følte, det havde meget medfølelse med Ida. Ja. Ja. Var det sådan lige frem nede i kroppen, man sådan kunne mærke, at det her det var ubehageligt at kigge på? Meget. Ja. Altså, man fik det, som om man lidt var Ida i situationen. At selvom Gunnar måske prøvede at have lidt humor med, og måske ikke var meningen, han skulle være så sjovfuld, så blev det meget sjovfuld og meget ubehageligt for Ida. Ja, okay. Ja. Tak skal du have. Tak. Godt. Og I bliver bare i de samme grupper, fordi nu vil jeg gerne have jer til at forholde jer til, om Ida kunne have reageret anderledes i situationen. Og husk nu, der er ikke noget, der er rigtig og forkert. Alle forslag er sådan set lige gode. Så prøv at snakke sammen, om Ida kunne have grebet situationen an på en anden måde. Værsgo. Godt. Så tænker jeg, at jeg stopper. Og kunne du tænke dig at komme op og så prøve at sige noget om, hvad I har snakket om i gruppen? Ja. Vi har skrevet faktisk 4 ting ned. 4 ting, at hun kunne gøre. Det første, hun kunne gøre, det var måske at sådan sige til ham, at nu skal du lige være lidt mere seriøs, eller hun kunne vælge også at gå lidt med på hans humor. Mm-hmm. Måske sådan spille lidt med, eventuelt sige et eller andet med, han skal også lige passe på sine hofter, eller et eller andet. Ja. Så det kunne være, at de fik en god pingpong den vej igennem. Ja. Så kunne hun jo også gøre lidt, ligesom hun egentlig gør nu, vælge sådan lidt at bare gå for situationen. Ja. Ja. Men den snakkede vi også om, at den var måske heller ikke helt så hensigtsmæssig. Mm. Og så det sidste forslag kunne være, at hun simpelthen siger fra. Det er måske det sværeste at gøre, men at hun ligesom får sagt fra og for Gunnar og sige, at det synes hun ikke er særlig behageligt, den måde, han gør det på. Okay, super. Tak skal du have. Så her har vi konkret 4 forslag. 1, at man ligesom slår det hen. 2, at man prøver på at være sådan lidt humoristisk og gå lidt med på den. 3, at man gør lidt ligesom Ida gør nu her. Hun simpelthen forlader lokalet og måske bliver væk i længere tid. Og den sidste, det der, hvor hun er mere konfronterende og simpelthen siger til ham, det vil hun ikke finde sig i. Kunne I tænke jer faktisk at se den der, hvor hun prøver at bruge humor i den her situation? Godt. Så lad os prøve at få Ida og Gunnar ind igen. Er I med på at prøve at spille den med sådan, hvor du er lidt mere humoristisk i forhold til det, som Gunnar siger? Og så tænker jeg bare, at I starter der for cirkeløvelsen. Ja, værsgo. Fedt. Godt, Gunnar. I dag der skal vi starte med at varme hofterne lidt op, og det gør vi ved nogle cirkeløvelser. Ja. Så vi starter med at skyde hofterne fremad. Yes. Og til venstre. Ja. Og bagud. Ja. Ja. Og til højre. Ja. Og frem igen. Ja. Sætter vi lige tempoet lidt op. Ja. Så vi kan det. Yes. Okay. Og så får lavet det til sådan en flydende bevægelse her. Ja. Yes. Lige præcis. Ja. Ja. Lige præcis. Ja. Så godt. Og den anden vej rundt. Du har da et dejligt humør, Gunnar. Jamen, det er jo det, vi kalder knippeøvelsen. Nå, for søren. Jeg var soldat, jo. Ja. Okay. Ja, jamen, det var jo knippeøvelsen. Ja, ved du hvad, vi kan da lige prøve at tage den med samlede fødder også her. Ja, det bliver lidt mere spændende her. Jo, det kan jeg da love dig for. Ja, godt. Og den tager vi også lige den anden vej. Jo, ja. Yes. Skal vi lige prøve med lidt bredstående også? Jo, det ja. Hold da op. Ja. Så kan vi bare rundt i nogle gode, store cirkler her. Ja, man kunne jo også bare lige lave den lidt den vej, jo. Nå, men ved du hvad, Gunnar, vi skal jo også passe på dine hofter, jo. De skulle jo nødig gå i led her. Ja, der er stadig liv. Det kan jeg love dig. Ja. Ja, der da. Ja. Tak. Virkede det her? Ja, vil du sige noget? Ja. Jeg synes, nej, det gjorde det ikke. Hvorfor? Fordi hun prøvede lidt at spille med, men det endte egentlig bare med at blive lidt mere sjovfuldt. Ja, han greb den og spillede med. Ja, lige præcis. Ja, okay. Tak skal du have. Kunne det være interessant at prøve at høre, hvad der foregår ind i hovedet på Gunnar og på Ida? Ja. Så Gunnar, kom du her. Så får du simpelthen det, vi kalder en tankehat. Det vil sige, få lov til at få indblik i, hvad der sker inde i hovedet på dig. Mm. Så hvad sker der, Gunnar? Jamen, jeg synes, det er fantastisk. Vi har jo en god harmoni. Vi har en god pingpong, og der er masser af humor. Og jeg synes, hun er frisk, og jeg tror, hun synes, det er sjovt, faktisk. Det. Ja. Så du synes, det kører, det her? Ja, det kører. Ja. Det giver meget energi. Ja. Tak, Gunnar. Og så har vi Ida på den anden side. Ja.
Ida, hvad sker der inde i dit hoved? Men jeg synes faktisk, det er rigtig ubehageligt, og jeg føler, at mine grænser de bliver overtrådt helt vildt her. Ja. Ja, men jeg synes også, det er svært at sige noget til Gunnar, fordi jeg ved, at han er kommet her i så mange år, og det er Jenses patient, og han er vældig hernede. Mm-hmm. Så jeg ved ikke, hvor meget jeg lige kan tillade mig at sige, uden at blive upopulær. Nej. Ja. Og hvordan har du det med at skulle have ham igen på torsdag? Jamen, jeg har faktisk lidt ondt i maven over det, fordi jeg føler mig ikke rigtig tilpas her. Nej. Nej. Okay, tak skal du have. Kunne I forestille jer, at vi skulle prøve at spille den, hvor du simpelthen siger fra den her gang? Sådan som vi havde et forslag ude for salen. Kunne det være en idé at prøve med en anden måde at gribe det an på? Så tænker jeg, Anne, vil du prøve at komme op og så prøve at spille det forslag, du kom med, hvor du simpelthen går ind og er Ida, i stedet for Ida, og så prøver at sige fra i forhold til Gunnar? Ja, det kan jeg godt prøve. Yes. Ja. Og jeg tænker, I starter også bare der for cirkeløvelsen, og så prøver du at sætte den der replik på. Ja. Jamen Gunnar, jeg tænker, at vi skal starte med den her, hvor vi lige kommer godt ud i hofterne. Ja. Ja, helt over til siden. Ja. Det ser godt ud, så prøver vi at køre lidt i cirkler. Ja. Sådan der, for en godt flow. Ja. Ja. Helt ud. Og måske prøve at komme den anden vej. Ja. Godt. Ja, det er jo knipøvelsen. Ja, det kaldte vi det, da jeg var i militæret, jo. Ja, okay. Ja. Det er knipøvelsen, jo. Ja. Jeg tænker, hvis vi lige prøver, du tager det lidt mere bredstående her, så vi får spredt benene godt, og så kører vi ud igen, så langt du kan. Ja. Godt. Man kunne jo også lave den vej, jo. Nej, Gunnar, nu synes jeg faktisk... Laver vi også nogle gange fis med det, jeg var soldat. Ja, men Gunnar, jeg synes, det bliver lidt ubehageligt, de der kommentarer der. Det synes jeg ikke er super passende her. Nu skal vi lige fokusere på træningen, ikke? Ja, det må du undskylde. Det var bare for sjov. Ja. Det var bare pjat, jo. Jamen, det er okay. Jeg tænker også bare, vi skulle måske også bare gå videre til en anden øvelse. Ja. Så hvis du stiller dig med en hoftebredde her, ja, og så skal vi simpelthen ned en squat, så du tager hænderne foran dig, og så kører vi bare ned her. Ja, det er godt. Ja. Så langt du kan. Godt, Gunnar. Og så langsomt op. Langsomt. Godt. Ja. Og så tager vi lige 9 mere. Yes. Og vi kører ned. Ja. Godt, Gunnar. Tak skal I have. Godt, så det her det er jo så en anden måde at gøre det på. Hvad siger I forhold til den her løsning? Sker der noget her i den her forbindelse? Ja. Ja, jeg synes, det fungerer helt vildt godt, at Ida, hun får sagt fra. Og Gunnar, han undskylder jo faktisk også for sin opførsel. Ja. Så det synes jeg. Så der er et eller andet, der lykkedes her i forhold til at kunne få sagt fra, og han tager også godt imod det. Ja, det synes jeg helt bestemt. Ja, for man kunne også godt have risikeret, at han bare afviste det. Ja, okay. Tak skal du have. Tak. Så nu har I set et forumspil, og I har set et forumspil med 2 forskellige løsninger. En måske lidt bedre end en anden, og der findes jo et hav af løsninger. Men det, der er med forumspil, det er jo, at man spiller jo på noget, der er sket tilbage i tiden, og prøver på at forberede sig på sådan nogle akutte situationer, som vi jo alle sammen møder rundt omkring. Men det handler jo også om at finde ud af, hvad man kan gøre for at forebygge, at det her overhovedet sker. Så fælles så slutter vi simpelthen af med at have en diskussion om, hvad klinikken selv kunne gøre for at forebygge, at sådanne situationer sker. Så stop med forumspillet, og tak fordi I kiggede med, og håber, I har mod på selv at prøve at arbejde med magtmisbrug på den her måde.